Så. Er det hans egen telefon? Er noget, du vil sige? Hvad du siger? Må ikke sende den videre. Du er lige tilbage og frem. Rundt på det, ikke? Så tænker jeg, at vi er ude og holde sådan formen. Eller holde den retning, ja. Ja, holde ansigtet sådan ind ud. Så må vi tænke lige senere eller sådan noget. Så kommer man langt nok ud, så man ikke bare klasker ind midt på. Ja. Så er jeg der. Stoler på dig, ja. Der er Jakob der. Jeg skal være bare her. Sådan, Nikolaj. Der løb du faktisk lidt frem snor i vejen, kan man sige. Så løb du sådan mere lige ned. Ja. Så du løb en bide. Det står der helt godt. Så løber du 5 minutter der. Den her frem hele tiden. Ja, top til sidst. Det er lidt svært at løbe på den her, ikke? Ja, Nikolaj, skal lige have en ass, Jack. Det kommer helt af skvært. Sådan. Og så en ass, Jack. Nej. Så kommer over her.